Jamen altså, jeg valgte kemi som sidefag, fordi jeg rigtig gerne ville have et fag, som fungerede godt i samfundet, man kan sige. Og det havde jeg en eller anden idé om fra gymnasiet, at det gjorde kemi. Og så følte jeg, at det var det rigtige godt. Så jeg var faktisk i tvivl, om jeg ville læse kemi i stedet for matematik. Okay. Og så tænkte jeg, så hvorfor ikke kombinere? Når man læser kemi, så har man jo kemi sammen med kemikerne. Og vi kommer så på at beregningskemien med noget helt andet, fordi vi har haft meget mere matematik. Og vi har haft hvad kan man sige, meget mere undervisning i, hvordan man griber problemer, som virker lidt komplicerede an. Der er jo, i kemi der er der 4. Man skal have 4 kurser. Det er alt lige fra mængdelære til termodynamik og reaktionshastigheder. Det er stort set, jeg vil sige, det er en super grundig gennemgang og uddybning af alt det, man havde på kemi i gymnasiet. Dem, der også har valgt kemi som linjefag, de vil typisk blive gymnasielærer eller ansat i industrien i noget medicinalvirksomhed eller sådan noget. For der er ekstremt mange matematiske beregninger, som kemikerne måske synes er vanvittigt kompliceret, eller som de overhovedet ikke gider at bekymre sig om. Og der er det skide godt at have en, som kan noget matematik, men som også har styr på, hvad er det egentlig, jeg sidder og regner på? Hvorfor er det, at jeg får det her resultat? Jeg tror, til de organiske kemikurser, der er man en 300-400 elever. Okay. Så de er lige så store som de store matematikfag. Okay. I blok 1, der er det rigtig meget mængdelære. Og det kender man jo fra gymnasiematematikken, at det er noget med at opstille nogle brøker og nogle udtryk for nogle forskellige størrelser. Hvordan afhænger stofmængden af volumen og tryk og sådan noget. Og det er jo sådan gammelkendt, skulle jeg til at sige. Det, der er nyt, det er, når man kommer til blok 4, så får man rigtig meget, der har med integrallære og med summer at gøre. Og det er ekstremt, altså virkelig, virkelig effektivt, at man kan lynhurtigt se på det integral. Okay, hvad giver det her integral? Sådan plus minus. Og så kan man sidde og regne, og så får man et resultat, og så siger man, okay, det ligger inden for det, jeg ville have gættet på fra start. Så der kan man virkelig mærke, at der er forskel i det, man kan. Altså kemikerne kan ekstremt meget i de opgaver, hvor man skal kigge på et eller andet molekylstruktur og forklare, hvorfor den opfører sig, som den gør, ud fra nogle ligninger. Og en matematiker kan typisk det, at hvis der er noget, hvor man skal opstille en masse udtryk og samle det til noget og kigge på nogle svære integraler eller nogle svære summer og få det til at blive pænt, så er matematikere typisk bedre til det.